Tralalalala. Nu er der noget, jeg går ind i. Åh, det er grotte. Lalalala. Hvad spiser? Så er jeg break. Åh, der er en grøn klump zombie-agtig. Åh, jeg blev forvandlet. Gå væk, please gå væk. Tag ham, kom så. Ja, det er haven. Fuck dig. Og så, smør ham.